Velkommen til BB Kryb. Det er mig, der er Jonas, og spiller keyboard i Morten Bak Band. Det er her, jeg bor. Jeg synes lige, vi skal ind og se vi kører sådan noget først. Det er mørkt, det er videre nu. Olympic lyserød. Den blev fundet på Morslev Genbrugsstation. Det var min far, der fandt den. Og så skiftede vi i dæk og slanger, og så kører den. Det er helt fantastisk. Men jeg skal op og se på hulen. Det er Morten Bak Band. Velkommen. Ja, vi træder ind i entréen først. Og der gemmer mine sutter. Vi besøger bare det. Kig på badet. Der er... Ja. Det er badeværelsen med bade og toilet og håndvask. Jeg har gjort håndvasken rent i dag. Så mærke til. Og køkkenet, hvor der bliver konkurreret i stor stil, når der skal laves rockmad. Jeg kan kigge køleskabet, det må jeg sige det. Der er jo godt. Sender er godt. En risengrødsrest, som jeg ikke præcis ved, hvor gammel er. Vinkælder. Der er det hele. 3 bøtter remoulade. Jeg kan godt lide remoulade. Ja. Det er køkkenet. Og der er taget ind i stuen. Pladesamling. Der har Bachs plader. Christmas songs in English. Perfect Man, songs on compact disc. Og love songs. Men også. Og det er backstage. Det er i gamle balledage i morgen. Og det er så stuen. Her er garderoben. Skjorter. Computer. Og Felonius selvfølgelig skal også lige med. Dygtig mand. Miles har jeg også hængende her. Det er min jazzhjørne. Okay. Kom vi til her. Og så spiller Morten Bak Band. Og for Real Book. Selvfølgelig. Det er når vi spiller i Morten Mikkelsen. Vester. Britpop. Det er meget vigtigt. Det fik du selvfølgelig også med over. Kunst på det. Lad os lige tage herovre. Der er lidt musik herovre. God flaske whisky. 12 års. 12 års, det er dyrt. Det er den dyre. Single malt. Så er en ballepæk. Det der er ude med Morten spille balle, så vil jeg lønne gerne deri. Nå.
Er der mere, man kan vise? Nej, jeg tror faktisk, vi er ved at være omkring i rockhuglen. Det var hyggeligt, vi kigge forbi.